Og velkommen til LOL. Vi spiller Day 7 Top første game, siden jeg startede min bruger i går. Ja, og som I kan se, så har jeg ikke haft nogen Day 7, altså blot team, men det er fordi, at jeg har noget, der hedder MK LOL. Og det kan man bruge til, at man selv kan se alle skins i forhold til den mand, du spiller. De andre kan ikke se, men igen. Ja, jeg starter med Jones Blade og noget bøgeagtigt. Og vi har et lidt fucket team. Altså, jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror det er Fizz ADC. Ellers så trollede han bare. Og det er så Blitzcrank top. Okay. Nå, blandt det. Okay. Master. Okay, det Explodes ADC. Og jeg er altså top. Master. Og jeg er top. Hallo? Top. Okay, så vi gør total. No name. No name. Hello. Oh, mit hav. Det er så køns. Som på en prinsesse. Nå ja, og det her, det er så tredje gang, jeg... Okay, det lægger så. Ja, det vil jeg så sige, at det her game, det kommer nok ikke til at gå så godt, fordi jeg har en Dell-computer, og mit internet er ikke det bedste. Jeg kan se, at det kører på 49 fps. Min ping, den står nogle gange på sådan 7.000. Okay, 3.000. Jeg graver lige lidt gulv. Ja, og jeg skyper ikke rigtig med nogen, men altså, ja okay, det kan I så høre. Men altså, det kommer nok til at ske. Ej, seriøst, jeg har AP på. Jeg skulle godt forstå det, at jeg har ingen AP. Og så var lidt skade. Og væk. Så kan han bare lige få den der delle. Eller han kan lade være. Ouch! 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 To top! To top! Help! Please! Please! Help, please! Eller... Hvorfor tog han ikke ulten? Nå ja, hvis ikke I allerede vidste det, så kommer der snart ny 5 bane. Den er faktisk ude på nice, synes jeg. I kan bare gå ind og søge på YouTube efter den. Den er lidt mærkelig. Alt er bare lavet af sten. Men hernede så er sådan en basketball. Det er bare rigtig kønt. I skal bare søge på en New 5v5 Spotlight. Så skal I sgu nok få noget. Hvad fanden var det for en combo? Oh fuck. Det er dig, der skulle. Oh fuck. Lol. Tak så. Men tak. Tak, det var sgu dejligt det der. Så har man sgu allerede et kill. Det kan man sgu da ikke blive sur over. At en der diver i level 2. Er han ikke level 2? Hvor? Nå jo, han er level 2 dive. Det er bare så godt. Okay, det var så en god plads. Det er det, jeg kalder for pro. Ja. Altså de her, ikke? De divers. De er sgu også bare gode, de her. Nå, jeg havde lige set plads her. Vi starter med en startekill. Den der, lad os tage noget krat. Jeg elsker krat. Det er dejligt med krat.
Jeg har altid elsket krat. Okay. Jeg har så klikket på en smite. Og en smite. 4 smite. What the fuck? Okay, smite er level 4. What the... Kan I se? Smite der. Smite er level 4. Kan I kalde det for godt? Og... Nå ja, hvad har Smite købt? Lad os lige se, hvad Smite den har købt. Smite har købt... Hvor er Smite? Ja, det er Smite. Hallo, Smite. Ej. Hallo. Hallo. Ja, det var godt cool. Bang. Hallo. Oh, den blev lige blokket. Hvad? Der stod den blokket. Ja. Der er ingen, der kan smadre mit ansigt. Hvorfor fanden gør det lige som mig derude? Ha, du kan bare få den del. Læg i dit ansigt. Bang. Jeg ved godt, jeg ikke kan sælge offensiv, men det er fordi, at jeg er så defensiv. Bang. Og det er tjent. Oh fuck. Oh fuck it. Hvorfor? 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 Why? Oh fuck us. Dig mig. Please. Dig mig. Kan I ikke være så søde mod mig og dig mig? Jeg har slet ikke det ord, der hedder passiv. Ja, bare kom. Nej! No! Den fucker der. Fucker! Okay. Nok have sagt først, skal du dig mig. Men han der Volleybjerg, han er god. Og Smite, han er level 5. Nice. Okay, Smite har kun købt et Dumbblade. Nice. Det er Smite, det der. Det der, det er Smite. Prøv lige at se mig. Det er Smite. Det er bare den perfekte Smite. Ja, og jeg går selvfølgelig op i mit Q. Der er en video på YouTube, han gik op i hans W. Det tænker jeg sådan. Ja. Okay. Bare gå op i det W. Det er fint med mig. Så det gjorde han så. Og det er det, jeg kalder for mig. Man kan godt gå op i sit E, hvis man hedder Bjergsen, fordi han er bare... Han er så syg til lort. Bam! Og jeg kan ikke lade sig. Nej. Jeg kan selvfølgelig gøre mit lane, altså. Altid. Jeg har aldrig tabt lane. Så lige ranket. Og så var jeg inde og se. I må gerne skrive, hvis I også har været inde og se. Jeg ved godt, det er et gammelt dags, men må vi gerne se noget, der hedder Tam Tam. Det er et mega mærkeligt program, hvor der er en, der siger knarle. Hun er sgu lidt, ja. Det vil alle børn sige. Lag. Okay. Jeg jumpede åbenbart til mig der. Ja, du kunne løbe 5. Aha! De 2, det er ikke der. Det er 2. Kom nu, dig mig. Jeg er helt gratis. Kom nu. Jeg har lige mistet 30 liv, altså. Og dumme Katie. Oh, fuck. Ah!
Og jeg ved godt, at det ikke er direkte, jeg kører på webcam i YouTube. Så jeg ved godt, det er lidt lort, det her. I må skulle lege med det. Og jeg har ikke udsat det. Jeg har ikke. Okay, nu har jeg. Og jeg spiller selvfølgelig en podcast. Det er, alle siger bare, det er sådan noget røg. Nej. Det er ikke så det her. Fuck. Nu begynder det sgu at være alvor. Master. Hold. Okay. Master, han har ganket Elina 0 gange. Master 0 gange. Hej AFK. Okay, han har lige pludselig været AFK et stykke tid. Det er det, jeg kalder for hvordan. Det er lidt dumt. Det er det, jeg kalder for hvordan. Og jeg er ikke særlig god til at bruge det. Location. Ramte jeg ham ikke? Det skulle lave. Smite er lavet. Er du stået den? Smite at... fuck it. De skader. Ja! God. Okay. Vi springer solo. Fanden kan ikke top. Så kan vi lige godt tabe godt og bare vinde top så meget. Jeg ved godt, det bliver top, altså. Det er bare meget flot at se. Og hvad level er Smite? Smite level 0. Og 4-0 med. Det er ikke mig, der er det kan alle se. Der kan man sgu til at vække den lidt. Come on. No. Så kan man sgu se den. Kan jeg ikke jumpe ind over den her mur mere. Og det her monster, det bliver lavet i den nye opdatering om til en frø. Og I skal huske, når Baron spawner og Dragon, altså lige når de spawner, så ser det altså rimelig cool ud. Så kommer de sådan op fra væggen og slår ned og bryder, og ja, de er bare så cool. Og hvis I ved det, så nogle gange, så snakker jeg meget at lave mine videoer. Det er fordi, det må jeg ikke meget til, at jeg er YouTuber. Det er ikke så dejligt. Fordi jeg ved faktisk ikke rigtig, om jeg gerne må YouTube. Det er bare noget fedt. Fuck, han live-filer sgu. Fuck it. Så nu skal jeg lige se verdens sidste. Ej, så kommer volley. Han rulerer hele mit liv. Nej. Måske skulle jeg have gået ned til volley. Nej, han skader så meget. Jeg har lige én ting. Nå ja, der kommer også nogle... Ja, de første 3 videoer, de var lidt ekstremt lort, hvor jeg bare snakkede. Og den tog cirka 30 sekunder. Så de blev ikke så gode, men jeg kommer nok også til... Jeg er ikke så god til at tegne nu, men jeg går til tegning. Så der kommer nok også nogle tegnevideoer ud. Det er det sådan... Ja, og det vigtigste, hvad den hedder, trylltræk. Det bliver sgu lidt dejligt, og ja, jeg ved ikke om det har været sådan lidt med Minecraft, så jeg stoppet. Jeg spillede det lidt, og
Jeg starter lidt, og ja. Det har ikke rigtig været sådan en. Ja. Det er bare vores klasse, der har sådan en ting. Når jeg spiller Minecraft en gang imellem, så dropper man det. Det er sgu ikke så dejligt. Men måske kommer der Minecraft. I må skrive, hvis det er, I gerne vil have nogen. Og take, det er jeg ikke så god til. Og når jeg mener, jeg er ikke så god, så kan jeg ikke finde ud af det. Det er sådan, jeg kan bygge en masse reaktorer. Eller det kan man ikke engang bygge, fordi jeg har ikke en skift. Jeg kan ikke engang bygge en atomreaktor. Eller sådan noget. Det er bare et kæmpe stort problem for mig. Men jeg kan da godt prøve at spille lidt af det, hvis jeg ikke gerne vil have det. Og jeg ved ikke, om jeg kommer til at spille. Ja, okay, men jeg kommer også til at YouTube lidt Star Wars The Old Republic. Og så kommer nok også. Jeg ved ikke, om jeg har sådan for det til at virke. Men hvis I kender det, så er der et spil, der hedder Far Cry. I kan også søge på GX. Han skulle min yndlings. Han er bare en fantastisk YouTuber. Jeg synes bare, han er så fin. Altså, jeg ved ikke, hvad der er med ham, men han er bare så sjov. Og så er han bare sådan en. Oh, fuck! Det var sgu ikke til rette tidspunkt, der en lang tid. Ej, fucker. Nej, til. Oh, fuck! Jeg ved sgu ikke, jeg ved sgu. Ja. Det er ikke et dejligt game. Men jeg tror, jeg vil slukke den nu. Ses.